Fra solens eget rige kommer nu en overraskelse for hele familien. Far til fire på japansk. Hvad er det, I foretager jer? Jeg hedder Per. Jeg er din nye nabo. Der er det, der skal! Far, er der egentlig stor forskel på Danmark og Japan? Og hvad? De har samuraisvær. Vidt du, mine? Jeg tror, Shin og jeg bliver rigtig gode venner. Her på vejen, der hjælper vi hinanden. Hvor slukker man? Med gamle traditioner og moderne teknik vendes alt på hovedet. Og sætter både venskab og naboskab på en prøve. Det er ikke nemt at være far til fire. Glæd dig. Far til fire på japansk. I biografen 4. februar.